Vanish, bang, multipower, fås nu med gun. Har jeg brug for et eksempel? Kig med. Og snavset er væk. Køb det, køb det, køb det. Køb nu lortet for satan. Jeg er tørstig. Jeg tror, jeg trænger til en næsti. Næsti. Mere end bare en iste. Køb den, køb den. Hej og velkommen til Spændende Danmark i dag. Vi tager ud for at besøge Albert, som er en meget stor fan af FIFA 09. Vi går over og besøger ham nu. Ja, vi er så taget over til Lars Uleheim, som bedre kendt som Albert. Og vi vil over og interviewe ham. Hej, Lars Uleheim. Hej. Som vi kan se, så spiller han FIFA. Og hvor lang tid er det, du har spillet det? Det har jeg spillet i 31 år. Hvor gammel er du så? Jeg er 34. Du ser meget lille ud. Ja, men jeg er også 5. Okay. Så, Lars Uleheim. Hvor mange har du så spillet mod andre spillere? Det har jeg. Jeg har spillet mod verdens bedste. Men det er han så ikke mere. Det er jeg blevet, fordi jeg vandt VM her sidste år. Tillykke til dig så. Tak. Ja. Som I kan se, så begynder kampen nu. Vi prøver at kigge. Ja, det ser meget spændende ud, men vi vil tage tilbage til studiet. Farvel. Det gør I bare. Fortsat god kamp. Tak. Er du træt af hjemløse, der bare går ind på dit værelse? Vil du være glad, hvis der kom en ting, der kunne rydde dem? Så nu kommer Anton! Han smadrer alle hjemløse, der er der. Og han koster kun 99.909.000. Jeg tror, kan måske have lidt bolle-effekt. Kom ud, hjemløs! Ikke en skid, der gyder, mand. Jeg holder øje. Og husk alle hjemløse, jeg holder øje med jer. Vi ses. Hej og velkommen til Spændende Danmark. I dag skal vi snakke med kartoffeldrengene. De er rigtig gode til at spille musik. Lad os tage afsted. Ja, kom herover, kartoffeldrenge. Kom herover. Kom herover, kartoffeldrenge. Ja, kartoffeldreng. Okay, hvordan startede I banen? Vi var til sådan en toiletkonkurrence ude ved Nørresundby. Og så så snakkede vi sådan lidt sammen, og så fandt vi så ud af, at jeg spillede noget trommer, og jeg spillede guitar. Og så var det, vi fik sådan en god idé, så jeg lavede sådan en band. Ja, det var det meget. Og det går rimelig godt, vi har en koncert. Ja, de startede som et toiletband. Hvad hedder dine trommer? De hedder noget meget specielt. De hedder Pingus. Din guitar, den hedder Dildus. Hans guitar hedder Dildus, og den hedder Pintus. Pingus. Og det næste, hvad spiller I for noget musik? Heavy. Ja, heavy rock, /AC/DC, /rockband, toiletkonkurrence. Okay. Hvad er det bedste nummer, I nogensinde har spillet? Det er nok Eye of the Tiger. Ja, det er dig, Tiger. Godt. Er det så, vi lige kan få lov at høre? Det kan jeg super godt. Så siger de startede som et toiletband, men her er de deres instrumenter har sjove navne som Dildus og Pingus. Ja. Og de spiller hard metal og AC/DC. De er til mænd, og de er bøsser. Her er det. Vi er ikke en skid til mænd, kartoffeldrenge. Vi er til piger. Ja, nu skal vi se. Men kom så. Er det sådan, vi spiller rigtigt, eller er det bare et spil, I spiller?
Vi spiller rigtigt, og så spiller vi også. Jeg gør det lige, ikke Mark? Nej, jeg gør det lige. Jeg skal lige noget på den sang, vi skal spille. Og så, ja, men hvad var det, vi spurgte om? Nu spiller vi. Ja, vi er tilbage her igen, hvor de lige er gået i gang. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Og så bare der. Så Dingus. Ja, Dingus. Det går rigtig godt, synes jeg. Vi siger tak, skal I have. Og farvel. Det går ikke så godt her ved min Vi er tilbage til studiet. Er du træt af hjemløse, der bare går ind på dit værelse? Ja, jeg hader dem. Jeg var lidt hader dem. Kom ud, hjemløs. Kom ud, hjemløs. Ja, nu hvad? Det kan ikke være